det var skide hyggeligt. Det var en lille stue, en lille bitte stue, hvor man så sidder med en petroleumslampe, og så spiser man de der sommerting, altså for eksempel hornfisk, og så nye kartofler. Det var det, det handlede om. Det var skide godt. Det er en ting, jeg kan huske, det er, at vi fik sommetider. Og så ellers de klassiske ting, frikadeller. Ja, det skulle helst ikke være for dyre ting. Der var ikke oksekød, det var der altså ikke noget af. Det spiste vi meget sjældent. Oksekød, det kommer man kun i nærheden af ved familiefester, hvor man får det som oksesteg. Der fandtes ikke bøffer i den forstand. Overhovedet ikke. Flæskesteg måske, men det var en luksus. Frikadeller, medisterpølse, absolut. Stegte sild. Det bedste ved stegte sild, det er dagen efter. Stegte sild i eddike. Næste dag, altså det, man kunne næsten ikke komme igennem det, man tænkte, det er fandme god. Det er absolut toppen, altså. Det er det bedste. Stegte sild i eddike. Og så, hvad hedder det, stuede kartofler til. Det vil sige, at når det så var på, ikke så stuede kartofler, så lagde man der stegt sild eddike. Og jeg skulle have en ekstra skifuld eddike ovenpå, ikke? Så flød det sammen med det der stuede hvide der. Det var super, super. Der er jo ikke noget pjat med mælk, altså. Det var det ikke. Trods alt, det var den eneste luksus, vi virkelig tillod os. Det var, at det skulle være piskefløde. Letmælk og skummælk, det fandtes slet ikke dengang. Det gjorde det ikke. Der var kun sød mælk, kernemælk og piskefløde. Det var meget fint repertoire. Det var ikke papkartoner, det var jo flasker, ikke? Det øverste i flasken, det var jo fløde på mælken, altså på sødmælken. Så skulle man sådan vende bunden i, hvis man skulle have det. Men det var, at man kunne se, hvordan det hang sammen, ikke? Det kunne man altså. Det var skummemælk, det var simpelthen så langt væk fra horisonten, altså dengang. Men yoghurt var der ikke noget af dengang? Nej, nej. Det var det ikke. Jeg tror, der var nogen, der eksperimenterede med altså at lave tyk mælk, sådan ved at lade mælken stå ude og sådan noget, men det var meget avanceret efter min families forhold. Og det der med at lade den stå ude og syrne og sådan noget, nej, det tror jeg heller ikke, jeg kunne have tænkt mig, altså. Så købte man kaffefløde til kaffen og piskefløde til frugt. Fiskefløde var dyrere end mælk, men det var sådan en luksus, man tillod sig. Og så sukker selvfølgelig. Der er ingen frugt uden sukker. Nej, det går slet ikke det der med, altså, i dag, at der ingen sukker er til. Altså, det hænger ikke sammen. Altså, kunne sukker til og fløde til. Det var det, der gjorde livet værd at leve. Det var det. Strøsukker på. Sådan var det. Og så var der også jo en meget fin raffinement. Det var agurkesalat. Og det kan man slet ikke få i dag. Altså jeg mener, man kan godt købe det i supermarkederne, men det smager helvede til. Men den hjemmelavede agurkesalat, det var fandme godt. Det var det. Den knaser mere, den er mere, den er frisk, den er ikke konserveret. Det hele er bedre. Eddiken skraber, og der er også lidt sukker i eddiken.